find ham på beduna.dk. Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage. Sidste gang jeg spillede i 8 spil, der synes I bare, det var det fedeste i verden. Jeg synes, det var mærkeligt, at jeg havde det ret skidt, fordi jeg var syg. Men nu er jeg ikke syg, og i dag skal vi prøve nogle flere i 8.